På Sydfyn, nærmere bestemt i Ollerup, finder man Hvidkilde Sø. Hvidkilde Sø er et af naturens vidundere, som endnu ikke er udforsket. Øerne i søen er sammen med resten af området stort set uberørt af mennesker. Selvom geologer ikke er i tvivl om, at landskabet er dannet af de seneste istider, har der i årtier hersket stor uenighed om, hvordan landskabet er dannet. Geologer spørger sig selv om, hvorvidt området er resultatet af en inderlavning eller en tunneldal. Det er ud fra disse to hypoteser, at vores geomorfologiske arbejde er gjort. En inderlavning er nemlig resultatet af en udhulning, der skabes, når en gletsjer skubber en randmoræne foran sig, og isen trækker sig tilbage. Det kan sammenlignes med billedet af en bulldozer, der skubber materiale foran sig. Hvis området er en inderlavning, vil det bære præg af usorterede sedimenter, der er typisk for randmoræner, fordi området er skabt af isens fremstød. Det er dog værd at nævne, at en inderlavning i de fleste tilfælde vil bestå af usorteret materiale. Men der kan være tilfælde, hvor udgangsmaterialet har været sorteret, og derfor vil der i større eller mindre udstrækning kunne ligge sorteret materiale tilbage i inderlavningen. En tunneldal derimod dannes under isen, hvor området bliver påvirket af det smeltevand, der løber under isen. Vandets kraft eroderer landskabet og trækker diverse sedimenter med sig. Tunneldale indeholder derfor ofte åse, som er resultatet af de aflejringer, som vandet aflejrer i takt med, at strømhastigheden formindskes. Hvis området er en inderlavning, så formodes det, at de liggende øer er åse, der altså viser sig som fint sorteret aflejring af sedimenter. Til at undersøge landskabsformerne på øen anvendes et sedimentbord, der opsamler sedimenter. Prøverne viser sig hurtigt at være meget lerholdige, og da ingen af vores hypoteser indeholder en formodning om et meget lerholdigt område, bliver vi nødt til at forkaste begge hypoteser. Vi kan nu opstille en ny hypotese på baggrund af viden, som underlag sedimenter og landskabets form. Den nye hypotese lyder på, at leret er en erosionsrest fra gletsjerens vandring. I en tunneldal kan en erosionsrest skabes ved, at vandets hastighed ikke har været tilstrækkelig hurtig til at flytte det tunge ler med sig. Ler er i sig selv som sediment ikke særlig tungt, men hvis man har mere ler på samme sted, og det er fugtigt, har det en stor sammenhængskraft. Hvilket vil sige, at det hænger godt sammen, og vægten altså øges. Har hastigheden ikke været tilstrækkelig for vandets bevægelse, har vandet derfor ikke kunnet tage leret med sig. Måske er det derfor, at der i dag ligger 3 lerholdige øer i Hvidkilde Sø. Konklusionen er, at vi den dag i dag har de smukkeste 3 øer med det dejligste dyreliv, uberørt af mennesket. Tusind tak.